Brændeovnsspecialisterne består af, at vi sælger brændeovne, pilleovne, pejseindsatse, skorstene af forskellige slags, og vi foretager eftersyn på pilleovne og reparationer af brændeovne, reparationer af pejseindsatse, hele aspektet inden for brændeovnen. Hvis man kommer til Fredericia og vil besigtige vores butik her, Brændeovnsspecialisterne, så har vi en masse forskellige modeller, vi gerne vil vise frem. Hvis man lærer brændeovnsspecialisterne montere pejseindsats brændeovnen, så monterer vi efter de regler, der nu er i dag. Og efterfølgende skal skorstensfejer ud og godkende vores arbejde, sådan at alt er efter loven, også rent forsikringsmæssigt set hus, og så man ved, at installationen er udført korrekt. Nu er vi ude ved en kunde og skal montere en pejseindsats. Lige i det her tilfælde, der har vi valgt, at muren skulle mures til her på venstre side på grund af fjernsyn ved siden af. Så der har jeg haft murer ude og mure op og vandskur, så det er klar. Nu skal vi til at forberede rør ind til skorstenen, så det kan blive tilkoblet på en rigtig måde, og det er der lidt forberedelse med. Vi har nu skåret og monteret studs, og nu er vi klar til at installere pejseindsatsen. Vi er blevet færdige nu, og pejsen er tændt op, og det spiller bare, og alle er glade.